Motorcykel er ud fra Mokais brand. Her ser I et billede af den originale Mokai, som er hvid og guld. Og her ser I et billede af den Mokai, som hedder Mokai Cactus, som vi har valgt at lave det ud fra, og har farverne limegrøn og sølv. Mokais mønster er en meget vigtig del af Mokais brand, fordi det netop prøver at henvise til eksotisk og afslappede rammer ved hjælp af deres mønster, som lidt er en henvisning til nogle bølger, og en salamander, der sidder op her, som er under vandet, og en fugl, som vi så har valgt at tage med igen på vores motorcykel, fordi at det netop skal virke eksotisk og afslappet og levende, ligesom på Mokais flæske. Motorcyklen er helt færdig. Med mønstret, som er her på det øverste af flasken, ser vi gengivet her på det bagerste af motorcyklen og på det forreste her. Kapslen har vi valgt at gengive her som detaljer på motoren her og her. Og den meget tydelige limegrønne har vi valgt at farve hele motorcyklen med. Til sædet så har vi valgt at få inspiration for etiketterne og valgt at bruge selve logoet og mønstret på flasken. Her, som vi også forklarede lidt før, så har vi en meget vigtig detalje, som vi prøver, og der er nogle få detaljer, som vi virkelig prøver at tage fat i, som for eksempel salamanderen, som der ligesom beskriver det her ferieagtige, og den kører den afslappende stil, hvis man kan sige det sådan. Og så selvfølgelig er den også limegrøn, da selve flasken er det, og da det ligesom er det tema, som vi kører. Ser vi hjulet og styret. Hjulene har vi valgt at lave rigtig store, kraftige, og små detaljer som f.eks. diamanter, som sidder herinde, og så store metalklinger, som herinde, som sidder rundt i hjulet for at give det et skarpt look. Her på styret har vi valgt at lave, eller ligesom snoet styret, og det skal også bare være sølv, men alligevel skal det være sådan lækkert at holde ved. Her ser vi motoren, som også er specielt designet. Den skal bare være sølv med grønne detaljer, og så små diamanter rundt i kanten her. Her er der fjernbetjeningen til at starte motorcyklen, og små detaljer her. Motorcyklen skal være specielt designet, så der skal være en kode til, før den kan tænde, så den bliver totalt personlig.